Det var pænt, at du hentede mig. Ja, jeg var tidligere færdig. Jeg ringede før hjem flere gange i aftes for at sige, at jeg blev inde i byen. Jeg sov på kontoret. Blev det så sent? Ja, du ved, jeg var færdig med alle billederne. Og så trængte jeg altid til en øl. Og så tog den ene øl den anden, og så tog du ikke køre. Du kender mig, hvad? Hvem var du sammen med? Der er ikke nogen, du kender. Skal du køre ind? Ja. Jeg mødte faktisk den anden. Ja, helt tilfældigt. Hun vil skilles nu. Nå, endelig. Det var da godt. Ja. Leif, der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. I går aftes, da jeg bare hørende op, så pludselig så... Ej, idiot! Vi må altså købe nye fordæk. Nå, siger du bare. Det er sgu livsfarligt at køre på de gamle her. Vi skal først betale telefonen, ellers lukker de. Jeg kan ikke undvære bilen i mit arbejde. Hvad med mit? Det er da lige så vigtigt. Jeg har da ikke sagt noget om, men du kan da tage bussen. Og det kan du ikke. Nej, og det ved du udmærket godt. Jeg ringede til dig i går flere gange, men du svarede ikke. Hvor var du? Hvor jeg var. Nå, ja, det kan vi tale om i aften. Jeg bestiller bord. Jeg skal også lige forbi Bolette og tale med hende. Skal vi sige, at jeg henter dig klokken halv ud? Jeg skal ingen steder i aften. Jeg har bestilt bord på pladser. Har Alice ikke givet dig besked? Alice? Ja, jeg bad hende om at lægge besked. Det er en misforståelse. Jeg kan ikke i aften. Men lad os sige i morgen aften. Jeg har også noget, jeg skal tale med dig om. Men find et andet sted. Hvad er der nu i vejen med pladser? Bare find et andet sted. Og sidde og gå ud den anden vej. Ved du hvad, Stine? Du arbejder for meget. Jeg har sagt det til dig før. Og så på en søndag. Ja, måske. Vi ses i morgen. Du skulle på en lille ferie. Vi burde tage til Norge sammen. Det er flinke folk. De ved, hvad de vil. Der er ikke så meget muren i krogen. Ja. Vi ses i morgen. Ja. Nå, så I er rigtig hyggede jeg var. Ja. Det var jo ærgerligt, du ikke kunne være her. Claus, der er noget, vi er nødt til at tale om. Nej, det er ikke i aften. Nu får du en cognac, og så fejrer vi Fies fødselsdag. Okay? Værsgo, Lotte. Tak. Nu ser du jo godt ud, Pia. Det glemte jeg helt at sige. Tak. Lotte. Hvad er der? Er du bange for, at jeg skal lægge andet på hende? Helt ærligt, skal vi nu ikke prøve at få... Helt ærligt, kunne du ikke lige smutte ud og klare dit opvask? Vi har et familieliggende, vi skal have ordnet. Hun virker så velopdragen. Vapper du også inde på hovedet en gang imellem? Lotte, nu stopper du. Stopper? Jeg er først lige begyndt, Claus. Hvem tror du er, hva'? Hvem fanden tror du egentlig, at du er? Hvem det, Lotte? I de sidste 10 år, der har du ikke bekymret dig en skid om os. Du ikke engang kunne svinge dig op til en længe kliché om at tage unge med i cirka zoologisk have om søndagen. Begynder du nu på det der lort igen, hva'? Gud fader på os. Lotte, vil du ikke... Er du sød? Og hold din kæft. Har du så meget som én gang, siden vi blev skilt sammen med Fie på hendes fødselsdag? Har du? Jamen, jeg har jo ikke været i byen for før. Desværre, det kan ikke lade sig gøre alligevel. Hvordan tror du, det var at forklare det? Hvordan tror du, det var at forklare en 6-års unge, at hendes far igen ikke havde tid til at være sammen med hende? Jeg fik jo ikke lov for helvede! Pis! Men nu, hvor hun er stor nok til ost og rødvin, så kommer du rende og skal give den som forstående far. Du er måske den perfekte mor, hva'? Sidder 18 timer i døgnet i en skide taxa. Jeg har offret alt for Fie. Du måske derfor, du dropper hendes fødselsdag til fordel for en julefrokost. Træk kraftedeme op, det er min fødselsdag for helvede. Fie. Skrid med dig. Kæft, hvor er I langt ude. Så står vi så her. Hvad så vi plejer at gøre, hva' Claus? Skulle ikke lige have et par på siden af for godt gammelt venskabs skyld, hva'? Skrid med dig.
Jens. Jeg er begyndt at få sådan en mærkelig fornemmelse. Mhm. Fornemmelse af hvad? Jeg føler mig usikker. Hvorfor dog det? På dig, Julie. Det er som om, jeg er noget for os. Som om, I skjuler noget for mig. Hvad er det? Det har jeg fortalt dig om. En fuldstændig ligegyldig historie om en fyr, hun havde i Amerika engang. John siger, at hele ombygningsprojektet går ud på at fjerne beviser. Og hvad skulle det være for beviser? Ja, det er det, jeg ikke ved. Han vil ikke sige det. Jeg fatter ikke, du overgår at høre på ham. Manden er jo ikke rask. Jamen, hvad kan han mene? Hvad tror du? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Alice, kom nu her. Hvad er der med dig? Hvad er det med dig og Julie? Det har jeg jo lige fortalt dig. Ja, hun siger, det handler om kælderen. Og du siger, det drejer sig om en af hendes kærester i USA. Hvad er det, I har for? Din fornemmelse er god nok. Jeg har noget for. Jeg kan bare ikke fortælle det lige nu. Og hvorfor ikke? Ah, du må have lidt tålmodighed. Men du skal nok få det at vide. Hvad? Nå, jeg sidder bare og tænker på, hvordan det er en kone. Der tæver en med en bagesoffe. Det er ikke særlig sjovt. Det er heller ikke særlig sjovt at skulle lyve for en hver eneste dag. Det er ikke særlig sjovt at være kronisk angst for, at hun ballader mig, når hun hører sandheden. Og det er overhovedet ikke særlig sjovt at skulle sidde herude i en kold skov hver eneste dag med en iskold hotdog og en iskold hjemmeværnssadist. Der er ingen, der tvinger dig til at være sammen med mig. Jeg vil gerne lære at skyde det bedre. Jeg vil gerne være stærk. Jeg vil gerne være en kriger, også selvom du opfører som røvhul. Så? Jeg har faktisk også følelser. Undskyld. Har du bagt? Jeg har sgu da ikke bagt. Tror jeg bagbordsindianer? Det er Connie. En af en kælling nede fra skydeklubben, der bagt til mig. Hvorfor hun det? Jeg gør en liderlig. Okay. Ja. Jeg har kraft med. Lad være med at tale om ulandsbistand. Det piner os og en rød klud i hovedet på dem. Regn med, at de vil have penge til politi og forsvar. Det er udelukket. Jeg åbner heller ikke hele finansloven op nu, altså. Og hvis Hasselbo er en patroniserende idiot, så går jeg lige med det samme. Det er bare mig før året, ikke? Ja, men nogen må jo banke lidt realiteter ind i en lille dame. Ej, Lars, det var et uventet opkald, må jeg sige. Ja, det er ikke, fordi vi støtter jeres politik. Men jeg synes ikke, der er nogen grund til at kaste landet ud i en krise. Indføre italienske tilstande, bare fordi du ikke har styr på det bagland. Birgitte, du har nu ikke længere et flertal bag dig i ting. Det behøver jeg jo heller ikke, så længe jeg ikke har flertal imod mig. Skal vi ikke lige sidde ned? Du er naturligvis vælger at forhandle på plads med de to løsgængere. Men er Danmark tjent med en finanslov, der bygger på, at du dybest set går tiggergang hos to forrædere? Med al respekt, så er det hverken moral eller studenterhuen, der trykker hos parten. Vi er til at redde regeringens liv. Ja, det kræver selvfølgelig, at de åbner op. Der er elementer i din yderst politisk korrekte lille finanslov, som vi ikke kan leve med. Jeg tror, at det, du ser som yderst politisk korrekt, det ser jeg som social ansvarlighed. Lad os nu ikke blive emotionelle. Her er vores udspil til et samarbejde. Der er ting, der ikke er til forhandling, og vi vil have det første pressemøde. Yvonne, måske skulle vi lige lade Birgitte kigge på det. Må jeg prøve at gætte en gang? Skattelettelser, mere politi og forsvar, færre grønne afgifter og strengere straffe til de unge kriminelle. Ja, vi kræver selvfølgelig indrømmelser for at holde i ovenvandet.
Danmark fik en ny regering for 2,5 måneder siden. Vi fører ikke borgerlig liberal politik. En regering fører den politik, der er nødvendig for, at den kan overleve. Tænk over det. Lars? Svaret er nej. Jeg vil ikke huskes som den statsminister, der bare var vikar for de liberale. Alternativet er måske slet ikke at blive husket.